Her er Bent. Bent er vild med italienske designerlamper. Derfor har han selv startet en Scannet webshop, hvor han sælger dem til andre, der også kan lide designerlamper. Bent pakker lamper. Bent kunne lige så godt være Preben. Preben har en butik, hvor han sælger elartikler. Det er hårdt arbejde. Derfor har han fået Scannet til at lave en webshop, så han kan sælge sine elartikler online i hele Skandinavien. Preben kunne lige så godt være Anton. Anton er salgschef i et multinationalt selskab, som sælger nogle ret tekniske ting, og tit til Asien. Antons chef siger, at han skal sælge noget mere. Derfor har Anton i samarbejde med Scannet bygget en global webshop. Den integrerer til ERP-systemet og gør det let for ham at sælge varer i hele verden. Nu er Anton chef i meget bedre. Så hvis du hedder Bent, Preben, Anton eller noget helt fjerde, så kan vi hjælpe dig med en webshop. Start på scannet.dk eller ring til os på telefon 75 53 35 00.